Hej og velkommen til Spejdernørd. Jeg har taget lidt grøn kemifarve med her. Det er bare blandet ned i noget vand. Så har jeg taget noget olie med. Det er det, man bruger til at stege gulerødder med. Det eksperiment, jeg skal lave i dag, det er, at jeg skal få alt vandet over i det der glas, og al olien over i det der glas. Det bliver så, nu skal I se. Nogle gange, når man fylder det lige helt op med vand, så lægger man sådan et stykke plastik her ovenpå. Og nu er det altså lige en lille smule svært. Det kan godt være, at jeg drøber en lille smule vand her, men op! Lige få det henover ind. Sådan der. Og det er jo næsten byttet ud, ikke? Ikke helt derude. Se, så bare kan man lige hoppe helt tæt herover. Den anden her. Er nogen, der ved, hvad der sker, hvis der hiver papir ind? Ja? Så falder den ned i menneskeglas. Så falder den ned i? Falder det ikke bare ud over bordet? Jo, fordi den er væltet. Hvis du ikke trækker den rundt op. Skal vi se. I må faktisk godt komme herind til bordet og kigge, men bare ikke røre ved bordet. Så må I måske godt filme lidt til det her. Kan I se, hvad der sker her? I må ikke røre ved bordet. Kan I se, hvad der sker? Der kommer nogle små bobler, ikke? Er der nogen, der kan forklare, hvad der sker nu? Hop. Ja, fortæl. Olien søger opad, mens vandet søger nedad. Ja. Hvad sker der nu? Kan I se, hvad der kommer der? Olie. Der kommer olie nu. Hvorfor ikke røre på? Hvorfor kommer olien derop og vandet dernede? Er der nogen, der kan gætte det? Ja? Er det ikke noget, at olien søger opad? Jo, det gør den, men hvorfor gør den det? Jeg ved det. Det er ikke fordi, jeg har bedt den om det. Eller spurgt pænt. Nej. Det er fordi, at olien er rent faktisk lettere end det her vand, der er hernede. Så vandet det vil falde ned det tungest, og olien vil ryge opad. Har I ikke også prøvet at hælde noget olie ned i gryden, hvor jeg har kogt pasta? Jo. Så ligger det ovenpå som sådan en spejl. Det er fordi, det rent faktisk er lettere. Og nu er det rent faktisk byttet om, kan I se det? Hvordan bytter du den tilbage? Hvordan bytter den tilbage? Tror jeg kan det? Jeg skal bare vende den Ja. og den bare. Ja, for det har jeg faktisk aldrig prøvet. Men det lyder Det lyder lidt spændende. helt vildt sjovt eksperiment. Det gider vi da godt at prøve, ikke? Nu gik det stadig. Nu fik jeg lavet et stort hul her. Man kan se, at olien rører opad. Sådan en kæmpe stor klump. Ja, det kommer sådan en boble, ikke? Ja. Ja, sådan olie og vand. Lampe. Olie og vand, de kan ikke forbinde sig med hinanden. Vi så det også på sprittusen. Lavalampe. Han laver om, ja. Sprittusen, der vand kan ikke opløse sprittusfarven, men vandfarven, der kunne den godt opløse. Ja. Og sådan er det også med olie og vand. Vand kan ikke opløse olie eller omvendt. Ja. Så de blander sig ind. Er det ikke lidt det samme, der sker en af de der lavalamper? Jo, det der sker i lavalampen, der er der sådan en lampe, eller en pære nede i, der varmer den. Helt vildt varmt. Ja, og så det der, noget der bliver varmt, det bliver faktisk lettere. Det ved jeg også, for en luftballon, man varmer luften op, så bliver den let.